alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der laver vi min tunge bløder challenge. Og det challenge går ud på, det er at du tager sådan noget mega surt slik, med de her sure hjertebolcher og nogle Dracula. Og så dem der skal hjælpe dig, så min tunge ikke bløder, eller hvis det gør ondt, så har vi en mega klam flødeskum, som smager af hårdt til. Og en dejlig glas mælk. Så vi starter bare med noget af det stærke. Så alle de her drag. Så smider det op igen. Hvor kunne det næste? Hvor skal det ikke have op? Det ser klapt ud det her. Første forsøg gik ikke som planlagt, så derfor tager vi hjerterne i stedet, som også er mega stærke. Og vi putter ikke bare flødeskum, som bare med det samme sådan, imens jeg er med at spise dem. Jeg skal bare starte ud med, at jeg spiser hele posen. Hele posen. Jeg har prøvet med dem og kolde. Ikke med flødeskum, okay? Ikke med flødeskum. Det er godt. Og fint om. Bare for mig. Og min tunge gør ondt. Og for min tunge gør fucking ondt. Du skal have noget fløde. Ja. Hej. Vi er ikke færdige nu. Nej, nu er vi nået til det sure halvdel. Det er de rigtig stærke lakridsbolcher. Nu spilder jeg igen, og røg ned på gulvet. Godt. Så har vi den lige ordentligt i munden. Det er sådan en tunge her. Og så skal min tunge, den har sådan, man skal fucking være død. Fuck, det skal tage meget op, mand.
Ja. Fuck! Har du lige så med den der video? Fuck, den dropper mælken. Fuck, vi skulle have meget nu. Hej. Som vi kan se nu, så kommer de fra klippene. Det er alt råd, vi har her. Jeg har den første mælk, der droppede alt kaoset. Og fuck mig, prøv at se mig med. Jeg er fucking beskidt med. Skal jeg godt nok bruge min kartudskab. Prøv at se. Willy, hvor fuck er du? Willy! Willy, stop. Willy, hvad fuck? Willy er i gang med at løbe. Willy, hvor fuck er du nu gået hen? Hvor må en Willy er? William. Hvor er du hernede? William. William, hallo. Kommer du ikke op? Vi skal lave videoen. Okay. For fanden, Willy, hvad fuck laver du? Willy, fuck, lad mig tage mig. Willy, fuck, lad mig tage mig. Fuck, Willy, op for fanden, William. Willy, du må ikke løbe væk igen, please. Over mit hoved, for fuck's sake, mand. Så fandme finder de fucking gud. Tak fordi I så med på den her video. Nu bliver jeg nødt til at give Willy nogle tæv. Her får jeg lige damens ansigt. Tak fordi I så med. Hey!